De siger, at jeg er syg, men de tager fejl. Hvorfor tror du det? Jeg ved det ikke. Jeg leger med Mads. Så du leger med Mads, din lillebror? Ja. Du siger, det er Mads, du leger med. Er du sikker på det? Ja, selvfølgelig. Hvem skulle det ellers være? Hvor leger I så henne? Om bag vores hus. Markus? Ja? Hvor har du været? Ude at lege. Ude at lege? Ja. Med hvem? Mads. Du så mig da. Jeg bliver nødt til at sige til dig, at det ikke er Mads, du har leget med. Hvad mener du? Mads han døde for et halvt år siden. Det passer ikke. Min lillebror er levende.